Så, det er Skipper. Vi er på Biscayen, og som man muligvis kan se her, så er vi ved at nærme os A Coruña. Vi har 75 sømil tilbage, og bortset fra vi afgik søndag ved 5-tiden om morgenen, 5:30, og jeg vil sige, bortset fra søndagen, hvor vi havde fantastisk sejlads, men bølger, og vi krydsede fastlandssoklen, det kan vi jo se her, hvis vi går længere op. Her startede vi i Brest hernede. Hvis vi zoomer lidt ud en gang, så sker der jo det ude på Biscayen. Det er derfor, den er lidt berygtet blandt gamle sejlere, jeg lige vil sige. Det er her. Her slutter fastlandssoklen, og slet ikke inde i bugten. Og det vil sige, at Atlanterhavsbølgerne kommer rullende udefra, rammer soklen, og så sker der noget bølgemæssigt. Og det oplevede vi også, fordi der var faktisk nogle meget krabbe søer gennem et stykke tid, mens vi lå i det her bælte. Så vi fik Biscayen ikke for rolig eller farlig eller noget, men vi oplevede den i hvert fald lidt, som man taler om den. Ellers har det været ufattelig roligt. Vi sejler ikke i storskibsruterne, men alligevel er vi lige nu ved at blive krydset af et tankskib, og så ligger der et eller andet her. Heroppe, det er noget tid siden, havde vi et fantastisk delfinshow, kalder vi det, hvor vi først havde to delfiner, der fulgte os i et kvarter 20 minutter og lavede kunster og sprang og alt muligt. Og så kom der bagefter 8-10 stykker, som vi hilste på, men forsvandt lidt hurtigere. Og så ude i længere afstand så vi faktisk store hvaler, der blæste. Vi kunne ikke se, hvad det var for noget, men der var i hvert fald nogle meter høje blæs, så det havde været nogle helt store hvaler. Men vi ankommer nu forventet af Coruña klokken lidt over 11. Vi har motoren på, fordi vinden er faldet til næsten ingenting. Den har været stødt faldende. Lige nu har vi 5 sekundmeter, men da det er næsten er medvind, så giver den ikke særlig meget. Den relative er 3,4, og det vil sige, at vores resulterende fart vil blive så lav, så vi ikke nåede til Spanien forløbet. Så vi har simpelthen valgt bare at supplere med noget motorkraft, og det fungerer fint nok. Så vi er der ved 11-tiden i morgen, eller her til morgen, så der er ikke så lang tid tilbage. Vi kan ikke se dybden her. Den siger, der er 5,5 meter. Vi tror, det er en delfin, der har været henunder. Men lige her skulle der være omkring 4 km dybt, og det er så derfor, at vi ikke kan noget. Men det var lige en hilsen fra Salvani på vej mod A Coruña, hvor vi er fremme her i morgen ved middagstid. Vi snakkes ved. Hej.